Det er jo en stor dag for vores skole i dag. Det er ikke så tit, man bygger store bygninger i vores dage. Og slet ikke på skoler. Men det er sådan set lige præcis det, vi har gjort her. Vi har bygget en stor bygning. Og denne gang har vi gjort det, at vi har bygget et hus her på VU, som er helt anderledes end det gamle VU. Det gamle VU er over 25 år gammelt. Det er, har sådan en lidt hyggelig aura af 70'erne, længe før I blev født. Mørkt og sådan noget. Men det nye, det er et hus af over 2000 med masser af lys, åbne rum, højt til loftet. Det skal være sådan, at vi alle sammen er meget stolte af det her. Vi er stolte af vores skole. Og jeg synes, vi har noget at være stolte af. Så prøv lige at lægge mærke til, at vi har ikke valgt sådan nogle store, tunge institutionsmøbler eller sådan noget. Vi har faktisk valgt at møblere det lyst og let. Og sådan det skal være rart at være. Og det kræver lidt af os. Men det har vi været inde på tidligere også. Det kræver lidt af os. Det skal være rart at sidde der og arbejde. Handelsskolen til Syd, den har en vision, hvor der blandt andet står noget om, at vi skal give lyst til at lære. Og det er sådan set også en af tankerne bag det her nye hus. Men jeg vil gerne tilføje til lyst til at lære, at det handler selvfølgelig også noget med at lyst til at være her. Og det tror jeg på, at det nye hus er med til at bidrage til. Nu er jeg inde på det der med historien før. Det var sådan set mere bygningernes historie. Men endnu vigtigere på en skole er det jo det liv, der er inde i den. Og det, der foregår inde i den. Det er jo mange generationer af unge mennesker, som har haft deres gang her. Hvis vi tæller op, hvor mange det har jeg ikke gjort, vil jeg godt lige sige. Men hvis man gjorde det, så ville man komme til et meget, meget, meget højt tal. Mange tusind unge mennesker. Og de befinder sig alle mulige steder i denne verden. Der er snart ikke det, man ikke kan blive med en HHX. Og en ting er, at vi er her i dag, men det kunne måske være sjovt for jer også at vide lidt af den historie. Så derfor så har vi sådan set kontaktet en tidligere elev. Faktisk er det hele 10 år siden, at han dimitterede her fra skolen. Men dengang der hed det HH, nu hedder det jo HHX. Og det gjorde han. Og så gjorde han det, at han gik ud og fik sig en kontoruddannelse. Og så var det så alligevel ikke det, han syntes, han ville være. Så sprang han ind i en kanon. Og jeg ved ikke, om I ved, hvordan når I kender formentlig ikke den gamle elev, der hedder Jesper her, af udseende. Men nu, hvis nogen af jer kender hans stemme. Kanonkongen, hvem er det, der sagde det? Ja, det er da kanonkongen, selvfølgelig er det ikke. Jesper, kom! Hvor er du henne? Ja, tak, og hej med jer. Lidt om for 10 år siden, da jeg levede det hårde liv her i Vordingborg. Jeg kom fra Møn af, kom med den bus, der 62, jeg ved ikke, om den stadig kører. Så stod man af herude, og så var der modeshow op forbi alle flipperne op ved gymnasiet. Så gik man i sit palladiumtøj der, sådan fik tøserne til at dreje hovedet, hvis man var heldig. Ellers så gik man ved sådan en lækker fyr. Så. Og sådan var det dengang, der var ikke noget, der hed færbare computer, og vi sad og lærte tekstbehandling på noget, der hed, nogle af jer, der hørte om WordPerfect. Kender I det? Der var sådan en blå skærm med hvide tal, der blinkede, så man gik hjem med grå skærm. Og så gik man på rådhuspop om fredagen, det ved jeg ikke, om man gør mere, eller om man bare fylder sig med amfetamin, og så går hjem og sover weekenden. Dengang var vi i hvert fald mange bajere. Men I er jo den der generation, som regeringen har bestemt skal hurtigt igennem systemet ude på arbejdsmarkedet, fordi vi mangler jo hænder, som det hedder. Hænder. Ja. Men jeg synes bare lige, at jeg vil komme med sådan en lille opfrisker. Prøv lige at udnytte de her 3 år, fordi det er nok nogle af de sjoveste, I får. Resten er ren lort, hårdt arbejde. Og udnytte det og drikke stive og hygge med hinanden, fordi at der er ikke noget mere patetisk end at møde en af sine gamle klassekammerater nede på Prinsen sådan en fredag. Man er blevet 30. Og han står der og synes, nu skal han sige med noget alt det, han ikke nåede, da han gik i handelsskolen. Og det er sådan lidt. Det er fint nok. Men altså, pigen er 17, og du står over 30. Og... Nå. Dagen i dag, for 50 år siden, der valgte man at sende en satellit ud i verdensrummet.
Der hedder Sputnik. Nogle af jer, der hører om den? Noget, der interesserer jer? Nej, men det er jo det er sådan meget parallelt med den her. Jeg kan sige, at Sputnik holdt i 3 måneder. Men jeg tror, der er en anden grund til, at man har valgt den her dag. Det var fordi i 1983, der åbnede den første Hooters restaurant i Clearwater, Florida. Og hvis nogen af jer har været der, så tror jeg nok, I har lyst til at komme igen. Men jeg har skrevet et digt. Det er jo det, jeg kan. Og det vil jeg da gerne have lov at læse op for jer. Og Anne, jeg er ked af det, men jeg regner med, at du har taget kjole på. Men jeg læser det alligevel. Det er en stor dag, I her i dag fejrer på skolen. Forstander Anne er trukket i kjolen. Nye lokaler står i dag klar. Man undrer sig over, hvorfor der ikke er bygget en bar. Nu bliver det ingen sag at skulle lære, for skolen er et dejligt sted at være. I er alle mødt op til huset, som I kan lide, eller også er det fordi, jeg har en hel time fri. I har det sgu godt, så der er ingen grund til at pive. Ellers er I jo fat i Åse og Jan, de kan fortælle jer, hvad I kan blive. Tak fordi jeg måtte komme. Æren er for mig stor. Nu vil jeg træde til side og se jer klippe den lange snor. Så jeg siger go, så klipper det går efter en. Skal vi sige det? Okay. Vi siger 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, go! Yes! Alright, dygtig. Så erklærer vi vores nye bygning for indviet. Hurra! Skal vi ikke sige 3 gange hurra? Jo. 9 år længe mere. Hurra! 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 Og så er der sandwich og sodavand oppe i fløjen, så kan vi alle sammen